For 30 år siden startede det hele. En meget speciel gorilla kommer til verden, og den var slet ikke som de andre gorillabørn. Den havde sin helt egen smag, og fandt ud af i tidlig alder, at den godt kunne lide at feste. Hvis den holdt op, var den slet ikke sig selv, så derfor blev den ved, og ved, og ved. Man kaldte festerne for komaklub. Fordi det er 30 år siden, at det hele startede, bliver det fejret med en kæmpe fest. En slags kæmpe gorillafest. Og alle er velkomne. Så husk at sætte et stort kryds i kalenderen og ringe til alle show, for det her bliver den største fest nogensinde. Slip den indre æbe løs den 8. september.